I dag var der åbent hus på Skærbæk Uldspænderi der fra 1889. Gæsterne kunne se, hvordan vi lavede garn, akkurat som i gamle dage. Først skal rene ud igennem en maskine, hvor det blev slået op og skibet sorteret. Bagefter blev ulden kartet og rullet op på store tromler. Kartet ud kommer af på maskinen og helt til andre. Desværre virker uldspænderiets spændemaskine ikke længere. Den fungerer efter samme princip som i tiden. Der er to måder, man kan spinde på. Den ene det er med spinderok, med en vingespind.